Videorapport. Iltens vej i kroppen. Vi indånder atmosfærisk luft ud til hjertet, lungerne, blodbanerne og musklerne, og det er så de processer, jeg gerne lige vil fortælle en lille smule om. Hjertet består af blodkredsløb af en hel masse blodårer. Hjertet er en kraftig hul muskel bestående af muskelceller, som får hjertet til at trække sig rytmisk sammen. Hjertet pumper blodet rundt ved sammentrækninger, og i hvile trækker hjertet sig sammen ca. 60-80 gange i minuttet ved hjælp af hjerteklap. Hjerteklapperne de lukker sig sammen, og så blodet det kan presses ned til forkammerne, højre forkammer og venstre forkammer. Dette sker i begge sider af hjertekammerne, og derefter trækker hjertekammerne sig sammen, slapper af, trækker sig sammen, og blodet presses ud til lungerne. Efter denne proces, jeg lige har fortalt, trækker hjertemusklen sig sammen, slapper af og starter forfra. Og hjertemusklen, det er jo så hele hjertet. Den mængde blod, der pumpes ud af hjertet, kaldes for slagvolumen. Ganger man slagvolumen med pulsen, får man noget, der kaldes minutvolumen. Minutvolumen er den mængde blod, der pumpes ud af hjertet i minuttet. Hjerterytmen udgår fra et specielt sted i højre kammervæg, som kaldes for sinusknoden. Her reguleres hjerterytmen af nerveimpulser fra centralnervesystemet. For hjertet pumper blodet ud i de store pulsårer, arterierne, under tryk. Arterierne forgrener sig ud i kroppen i mindre blodkar. Arterierne deles i arterioler, og musklerne kan snøre arteriolerne mere eller mindre til på den måde og regulere blodstrømningen til et bestemt område. Kroppen anvender denne mekanisme til at fordele blodet med, så der altid er blodforsyning til væv, som har behov for det, mens blodforsyningen begrænses til et andet inaktivt væv. Lungerne. Lungerne er en diffusion mellem ilt og kuldioxid. Og ilt. Lungevævet består af små hulrum, alveoler, og bliver opdelt ved lungevævet i små alveoler, som giver lungerne en enorm indre overflade. Ind- og udånding foregår ved hjælp af musklerne mellem ribben og mellemgulv, som så også er en muskel. Lungerne i sig selv er ikke nogen muskel, men der er en form for hinder, faktisk 2 hinder, som sørger for, at lungerne er hæftet sammen på ribben og mellemgulv. Mellem de 2 hinder er der et tyndt lag væske, som blandt andet gør, at de 2 lungehinder klipper sig fast til hinanden. Hvis de ikke er klippet fast til hinanden, og der kommer luft ind imellem de 2 hinder, falder lungerne sammen. De punkterer simpelthen. Ved indånding løfter brystkassen sig, og brysthulen øges. Det sker, fordi der suges luft ind til lungevævet. Under indånding slippes åndedrætsmusklen, og luften presses ud af lungerne igen. Luften kommer ned i luftrøret via næse og mund, som deler sig i 2 bronkier, en til hver lunge. En der og en der. Bronkierne forgrener sig i små bronkioler. Og som munder ud i små alveoler. Både luftrør, bronkier og bronkioler er forsynet med brusringe, som holder luftvejene åbne. Blodbanen. Kort fortalt
er det store blodkredsløb fra hjertet, egentlig hvor hjertet pumper blodet fra venstre hjertekammer og ud til hovedpulsåren, aorta. Undervejs bliver blodet ført ud til hovedet, armene, ben, lever osv. Det lille kredsløb starter fra højre hjertekammer dernede, og er et lungekredsløb, hvor blodet pumpes ud til lungearterierne, som deler sig hurtigt og leder ud til hver lunge. Der kan I se. Over til hver lunge. Ja. Blodet består af blodvæske og blodlegemer. Blodvæsken indeholder næringsstoffer, ilt og affaldsstoffer, som er produceret andre steder i kroppen, og som skal ud til andre dele af kroppen. Det her er for eksempel hormoner og antistoffer. Blodvæsken med opløste stoffer kaldes også for plasma. Den der. Plasma indeholder mange proteiner. Fibrinogen er en af de mange proteiner. Og fibrinogen er, hvis man har et sår, og der er gået hold på det sår, er det egentlig fibrinogen, som får blodet til at størkne. Kort sagt. Udover plasma indeholder blodet også forskellige celler. De sørger for definition af kuldioxid og ilt. Fra lungerne ud til cellerne. Ilt bindes i de røde blodlegemer, som danner farvestoffet hemoglobin, som giver den røde farve til blodlegemet. Den røde farve hemoglobin har volumenprocenten hematokritværdi, og det er egentlig bare et udtryk for blodets evne til at transportere ilt. Mærkeligt navn. Nå. Hemoglobin. Ja. Hvide blodlegemer er der knap så mange af. Men det er en vigtig del af vores immunforsvar. Der er blodplader, som er med i sårhelingen. Ja, og det indgår i størkningsprocessen sammen med fibrinogen, det siger det sig selv. Arterioler forgrener sig ud i vævet i et kapillærnet. Herefter samles kapillærerne i venoler, og venolerne modtager blodet, hvor trykket næsten er forsvundet. Og der har vi en arteriole, og her har vi en vene, og venolerne. Venolerne løber sammen i store vener. En stor vene der. Hvor venerne transporterer blodet tilbage til hjertet. Mange vener ligger inde i musklen, eller mellem musklerne. Når musklerne trækker sig sammen, presser de på venen og skubber blodet frem. Og for at sikre sig, at blodet flyder den rigtige vej, er venerne udstyret med veneklapper. Og det gør egentlig, at blodet ikke løber tilbage. De røde og hvide blodlegemer og blodplader dannes ved den røde knoglemarv. Knoglemarv består primært af celler. Blodcelledannelsen i knoglemarven sker faktisk meget hurtigt. Den varierer selvfølgelig fra person til person. Blodet i hjertekredsløbet bliver kontrolleret ved hjælp af måling af blodtryk. Og for at se om hjertekredsløbet det fungerer som det skal, så arbejder hjertet i 2 faser. Den ene er, hvor hjertekammerne trykker sammen og pumper blodet ud til aorta, hvor der så sker en trykforøgelse. Det kaldes for det systoliske tryk. Den anden fase er under hjertekammernes hvile, hvor der så sker et trykfald. Det kaldes for det diastoliske tryk. Ens blodtryk er afhængig af rygning, stress, alder og for lidt motion. Og blodtrykket det bliver egentlig bare målt ved 2 værdier. Det systoliske tryk og det diastoliske tryk. Hos unge mennesker er det normalt at have 100-120 systolisk tryk i mmHg og 60-80 i diastolisk tryk. Og mmHg det er egentlig bare trykenheden for blodtrykket. Og som vi kan se her, så er det sådan, det egentlig er delt op. Og det er blodtryksmåling. Muskel.
Når vi arbejder, går, cykler, jamen i det hele taget bevæger os, bruger vi vores muskler. Muskelcellerne hænger sammen ved hjælp af bindevæv, som i forlængelse af musklen fortsætter i sener. Her er et lille billede af, hvordan musklen er opbygget. Senerne hæfter musklen til knoglerne. De tværstribede muskler, skeletmusklerne og knoglerne danner tilsammen en såkaldt funktionel enhed. Det vil sige, at når musklen stimuleres, altså det vil sige er i brug, trækker den sig sammen. Overfører kræfterne til knoglen, som så bevæges omkring et led. Når du bruger dine muskler, sker der en forbrænding af aerobe, det vil sige fedt og især glukose, i muskelcellerne. Under forbrændingen dannes et meget energirigt molekyle, nemlig ATP, som muskelcellerne benytter ved den sammentrækning. Imidlertid er der en overgangsfase mellem hvile og arbejde. Muskelcellerne får derfor ikke tilstrækkeligt med O2 til respirationsprocessen, det vil sige ilt. Det klares ved at udnytte energidepoter, som ikke kræver ilt. I muskelcellerne er der lidt ATP, men ikke nok til, at det kan række ret langt. Derfor har muskelcellerne et lager af kreatinfosfat. Kreatinfosfat er en energirig forbindelse i muskelvæven. Og det vil sige, at energirig vil egentlig bare sige, at det er et næringsstof for musklerne. Det gør blandt andet, at det kan reagere med ATP og kan danne ATP med et enzym, hvis der er energimangel i muskelcellerne. Tilførelsen af ilt sker ved at trække vejret hurtigere og dybere. Det er mængden af ilt, der afgør, hvor meget fedt og glukose, der forbrændes ved respiration. Man producerer koldioxid, når musklerne er i brug, i form af hårdt fysisk arbejde. Produced by, lavet af Katja Hansen. Tak fordi du kiggede.